Ja, manden på skærmen bag mig, Lars Hedegaard, er kendt som en af de mest markante borgerlige stemmer i den hjemlige værdikamp. I de seneste år har hans barske pen i Berlingske Tidende angrebet især venstrefløjen, som han selv engang var en del af, og så islam, som i Hedegaards øjne er alt andet end en fredelig religion. I dag er forfatter og journalist Lars Hedegaard aktuel med 100 af de bedste tekster for forfatterens faste klumme, groft sagt, i Berlingske Tidende. Klummen, groft sagt, kan dog ikke længere skilte med Hedegaards signatur. Han blev nemlig fyret fra Berlingeren, der mente, at Hedegaard havde for meget fokus på islam. I dag er han, i hvert fald for en uges tid, kommentator på Jyllandsposten og også formand for Trykkefrihedsselskabet. Bogen, der er illustreret af den omstridte Mohammed-tegner Kurt Vestergaard, har ifølge Jyllandsposten allerede mødt stærk kritik fra muslimske kredse og trusler for al-Qaida-sympatisører. Vi havde tidligere i dag besøg her i studiet af Lars Hedegaard, og jeg startede med at spørge ham om, hvorfor han er så voldsomt fokuseret på netop islam. Hvad skulle man mene om en skribent i 30'erne, som ikke brugte det meste af sin tid på at beskæftige sig med nazismen? Altså jeg betragter islam som den største trussel mod vores frihed i dag. Og her siger du bevidst, tror jeg, for nu har jeg jo læst din klumme, du siger bevidst islam og ikke islamisme. Ja. Så det er altså selve den religion, der dyrkes af slag på tasken, 1,3 milliarder muslimer, som du mener er et problem. Det er ikke nogen religion. Islam er ikke nogen religion, efter min opfattelse. Islam er en totalitær verdensopfattelse, en ideologi, som i sig har en religion, kan man sige. Men islam er som sådan en politisk filosofi på linje med nazisme, stalinisme og andre totalitære ideologier, vi har kendt. Og det er jo et kritikpunkt, vi har hørt mange gange, også fremført af dig, altså at det er en del af en totalitaristisk treenighed, for eksempel. Men altså, folk, der kender til islam, folk, der forsker i islam, eller bekender sig til det, de så betragter som en religion, det vil jo sige, jamen islam består af så og så mange retninger, mange autoriserede fortolkninger, mange grene. Islam er splittet indbyrdes, så det er rigtigt, at der er elementer af islam, for eksempel den saudiske wahhabisme, som er har et totalitaristisk præg, men så er der også en meget stor del, som er, skal vi sige, fredsorienteret og slet ikke klar til konfrontation. Hvorfor er du blind over for det? Jeg er ikke blind over for det. Det, som man skal gøre, når man studerer islam, det er at studere kilderne. Studerer man kilderne, som altså er Koranen og Hadith og levnedsbeskrivelser af den såkaldte profet, så er der et entydigt billede, som jeg synes træder frem. Og det er kravet om, at de troende skal, for at komme i paradis, bemægtige sig hele verden, Europa hele verden, undertrykke dem, som ikke tror på eller bekender sig til profeten, og de skal have en underordnet stilling. Og så kan man gøre det ved at udbrede shariaen, som er den hellige lov, som er en fuldstændig totalt omfattende krav om at regulere alt i livet, hele samfundet, hele vores fortid, hele vores fremtid, hele filosofien, hele videnskaben. Har islam efter din opfattelse i et samfund som det danske, der bryster sig af rummelighed, tolerance og det at kunne opnå en grad af konsensus, har islam en naturlig plads i det danske samfund? Nej. Nej. Og hvorfor ikke, når vi har altså cirka 200.000 medborgere, der er muslimer? Fordi islam, den ukritiserede islam, er et krav om overherredømme. Det kan ikke være andet. Islam i sin kerne, det er også derfor, jeg siger, at det ikke er en religion. Islam i sin kerne er et krav om den totale magt i samfundet. Men altså, når vi så kigger på muslimerne i det danske samfund, så er der en lille gruppe af dem, der bekender sig til det, vi så efter vores betragtning vil kalde for den yderliggående form, og de bliver beskrevet som farlige fundamentalister og tosser osv. Vi ved nogenlunde, hvem de er, men det store flertal, også herhjemme, må jo synes at være fredfyldte borgere, der betaler deres skat og går på arbejde, eller søger et arbejde, og så i øvrigt gør som alle os andre. Det ved vi ikke noget om. Altså, vi ved ingenting om det. Meget bekendt er der ikke lavet undersøgelser om det. Vi ved fra andre lande, at de såkaldte fredelige muslimer, i flertallet af dem, går ind for en form for sharia. Ikke? Det har vi set i England, det har vi set i Tyskland, og det har vi set i Frankrig. Men altså, det hører jeg som om, at du siger, at hovedparten af de muslimer, som jeg nu omtaler som fredelige og nogenlunde fordragelige mennesker, de faktisk rummer en potentiel fundamentalist, noget som er til fare for det danske system, som vi forstår som demokrati. Ja, det gør de, fordi deres ideologi er ikke kritiseret, må ikke kritiseres. Altså, men hvis de nu ikke lever i praksis med den, så er de vel ikke farlige? Jamen, det afgørende er jo, hvordan vender de den dag
den dag, man kommer til den afgørende beslutning, kampen. Men det lyder jo som om, at du siger, at der er simpelthen altså sådan en femte kolonne virksomhed i det danske samfund, altså som vi, det kunne være DR, som du jo også kritiserer mange gange i din bog for at være lidt for ræverødt, og det kunne være dele af det politiske landskab, er blinde for, hvad der foregår i det danske samfund. Det er det, hør nu her, det som jeg siger, er jo ikke, at den almindelige muslim er en skurk. Jeg siger, at den almindelige muslim er et offer, ligesom vi andre er. Det, vi skal satse på, det vi skal koncentrere os om, det er jo magthaverne inden for denne her religion, eller denne ideologi. Men den almindelige muslims religion, som du så kalder politisk ideologi, har ikke en naturlig rang i det danske samfund. Det er det, du samtidig siger, og det må vel betyde, hvad skal han så gøre i givet fald? Han skal forlade sin ideologi, støtte sig til os, erklære sig loyal over for den danske historie, det danske sprog, den danske kultur, og så kan han blive en part af os, eller en del af os. Altså, og her er det så, man kan blive svedt på panden og sige, jamen konsekvensen af det argument, det er jo det, vi har set på Balkan. Det er det, nogen vil sige, fører til etnisk udrensning. Det kan godt være, at du ikke vil vælge våbnet, men så i hvert fald pennen som dit sværd at sige, jamen altså, enten er I med os, eller også er I imod os. Hvis ikke I bekender jer fuldstændig til liberale, vestlige, sekulære værdier, måske endda kristne, så er det ud. Det er ikke mig, der har erklæret krigen. Det er andre, som har erklæret krigen mod os, ikke? Det er islam, som har angrebet Vesten, og som bruger forskellige metoder. En af de metoder, de bruger, det er en masse indvandring af folk, som de prøver at kontrollere, og hvis adfærd de prøver at kontrollere og retlede. Og det er også derfor, at vi ser vi har set en forfærdelige eksempler på mord og undertrykkelse, for eksempel af kvinder, såkaldte æresdrab. Kvinder, som prøver at leve ligesom os andre, som prøver at få kærester osv., de bliver ramt med de værste grusomheder. Ja, nogle af dem i hvert fald. Men altså, det indtryk, jeg får af din bog, det er, at du og andre, som hæver røsten og taler islamismen imod, I er, hvad kan man sige, en slags avantgarde, en slags frihedskæmper, kan man kalde det, åndens frihedskæmper. Og til det kan man sige, altså det er jo måske et lidt forskønnet udtryk, fordi herhjemme der er jo et folketingsflertal, der støtter en stram og fair udlændingepolitik, der har været læsevis af kritiske skriverier om islam, så i virkeligheden taler du vel bare flertallets holdning, Hedegaard? Nej, det som man skal lægge mærke til, det er de indrømmelser, som man giver. Altså, islams måde at føre krig på, det er jo ikke først og fremmest vold. Det er jo ikke først og fremmest bomber. Det er ikke først og fremmest halsoverskæringer. Det er en del af det, men den egentlige krigsførelse foregår på andre måder. Det er krav om indrømmelser. For eksempel badeforhæng. For eksempel, at der skal tages særlige hensyn til muslimske værdier eller muslimske kulturværdier.